Ah. Kan du huske, om jeg har givet dig nogle råd her i livet? Mm. Det må jeg aldrig være helt ærlig, når man får sådan en der. Og så hvis vedkommende stjæler den der bil der, så sætter man den der, for nogle gange så kigger folk ikke efter nummerpladen. Så tænker de også, den er Sankt Hanskede. Ej, så bliver de sure, så betaler de den. Så når du skøjer smøgen på tungen, husk at have lidt spyt på tungen. Så vinder tungen. Ingen brandmærke. En god aften, der har man været nøgen. Og så gør du sådan her. Det er drengerengøring. Så ligner det faktisk, at OK ren. Med sambukaen. Når man sætter ild til den, så altid den helt opad. Ja. Så du ikke brænder næsen. Ja. Ja. Op med læberne, for ellers så får man... Ja. Det du gør meget, det bliver du god til. Jeg har gået rigtig meget i byen. Så jeg er fucking god til at gå i byen. Verden er to spredte ben. Og du står på 10 meter ved den. Og er klar til at dykke. Lige ind i kosmos. Men det var hurtigere sådan her. Altså, hun fik en god dusk. Jeg synes, det er skønt. Jeg kan godt lide, når det varierer lidt. Altså, så det er ligesom at være utro, ikke? Man laver åbenbart først det der med at have orden i sit hjem, når man selv står for det, ikke? Ja. Altså, hvis du lægger en dårlig inde på stuegulvet, så ligger den stadig om en måned efter, eller helt det der. Så har jeg det måske som min korkprop. Jeg altid vil søge op til overfladen. Ja. Det er det vigtigste. Livet, det er bare verdens største legeplads. Det er ikke mig, der har lavet reglerne, men sådan er det. Jeg har lige nogle gode råd til dig, som jeg gerne vil fortælle dig. Ja. Det er, at når du DJ'er, så sørg for, at strømstikket til pulten, at det er sat til. Tak.